Diablo live i Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Vi er i fuld gang i Rudkøbing til Before Festivalen, og midt i Rudkøbing der ligger Superbrugsen, som også er centrum for mange af festlighederne. Og jeg står her sammen med Kim Jensen fra Superbrugsen, og I har jo sat forskellige initiativer i gang her i forbindelse med Langelandsfestivalen. Kan du fortælle lidt om det? Ja, men altså, vi prøver på at lave en fest her til Before Festival, så vi har masser af musik, og vi har barskole, og vi har gode tilbud, og ja, så vi prøver på at kredse lidt om folk, både turisterne, men også de lokale. Og musikken her om på Superbrugsens Torv skal jo faktisk snart til at gå i gang. Hvad kan vi forvente her i dag og de næste par dage? I kan forvente et bredt udsnit af forskellige musikarter, vil jeg sige. Vi har nogle genganger. Nogle, som vi næsten altid laver en aftale med. Topper og Ugl og Fugl og Mads Tohøj. Det er nogle af vores faste genganger, som bare er gode til at få folk til at synge med og lave en fantastisk god stemning. Men udover det, så prøver vi sådan hvert år at forny os, og nogle år prøver vi at have nogle flere lokale inden, og i år har vi også nogle lokale bands inden, men det er sådan lidt, vi prøver på at ramme så bredt som muligt, så i morgen tidlig, der starter Langelands Harmonica Klub, og det er der nogen, der siger, Harmonica Klub, de er faktisk skide gode til at lave en god stemning også, og så må jeg fremhæve Ugl og Fugl, det er vores husorkester, de er super gode, kommer to gange i den her uge her, og der er bare smæk på, når de er her, så det er sjovt. Det skal nok blive en fest. Og ingen fest uden drinks. Vi står lige her foran barskolen. Og hvad er det, der sker her? Jamen, vi har et godt samarbejde med det her drinksfirma her om at dele nogle smagsprøver ud på drinks. Folk kan også lære at lave deres egen drinks, og det er jo lidt fordi, at de har en interesse i, at det ikke bare er rom og cola eller vodka og appelsinjuice, men at man sådan gør det lidt mere spændende. Så derfor så er det fedt, at der er tre friske unge mennesker, der er med til at lære kunderne, hvordan man laver en god drinks, også smage nogle nyheder. Bailey iskaffe forventer vi også rigtig meget af i år, så det er fedt, at de har lyst til at være her i 5 dage, fra 12 til 18 hver dag, og servicere kunderne og give dem en gratis smagsprøve. Og så håber vi jo selvfølgelig, at de har lyst til at købe en flaske inde i butikken bagefter. Og så er der i hvert fald lagt op til fest, må man sige, med musik og drinks. Når festivalen så rigtig går i gang, og der er blandt andet en hel masse unge mennesker, der kommer her til byen og til festivalspladsen, så tænker jeg, der er mange, der valfarter op til Rudkøbing by og op i Brugsen og handler ind. Hvad er det typisk, I oplever, at de kommer for at handle? Det er faktisk rigtig meget forskelligt, de køber. Kold kildevand sælger vi rigtig meget af. Men vi sælger også mange grøntsager, vandmeloner og æbler og sådan noget. Så en gang imellem tror jeg bare, at nu skal lige have noget sundt. Så sælger vi rigtig meget spiritus. Vores delikatesse har sindssygt travlt med at lave sandwich og friskstegte frikadeller. Bageren har travlt med hindbærsnitter og hvad det nu ellers er. Så det er sådan over en bred kam, at vi har rigtig travlt. Og så skal vi bare lige huske på, at det er højsæson for alle andre turister også. Og det vil sige, at vi er nødt til at servicere de der normale turister også. Så slagteren, han har travlt med grillbøffer og kold hvidvin har jeg travlt med. Så ja, vi har alle sammen travlt, så det er fedt. Der er rigtig meget gang i den, og I virker som om, I er klar til at tage imod de mange festivalgæster. I må have en rigtig dejlig festival, og tak for det. Tak, og i lige måde til jer også. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.